Jeg kan rigtig godt lide renseskummen fra Fisher Purinator, fordi den er så blød. Den er virkelig behagelig at få i ansigtet, og den er blevet en fast del af min aftenrutine, hvor jeg bruger skummen, og den løber ikke nogen vegne. Den er nem at påføre og nem at vaske af igen, og så føler man sig simpelthen så ren. Den er virkelig en af mine favoritter. En af fordelene ved at bruge renseskummen er, at den netop er af skum, og det har jeg ikke kendt fra tidligere. Jeg har med min alder efterhånden prøvet nogle forskellige, og jeg kan virkelig godt lide, at det er skum, som ikke løber ned af ansigtet eller bliver klistret og få på. Den er bare meget nem at have med at gøre. Det er bare lige en klat skum i hånden, massere rundt i ansigtet. Det tager ingen tid, og så kan man skylle efter med vand, og den er hurtigt af igen, og så føler man sig dejligt frisk og klar til at gå i seng. Renseskum, den vil jeg rigtig gerne anbefale andre at bruge også. Og det er jo simpelthen fordi, det er bare sådan en lækker kvalitet. Den bliver der, den er god at massere, den giver dig en blød fornemmelse og god velvære og en fornemmelse af renhed bagefter.